Lad os lave et full face ved brug af virale produkter. Eller ved brug af produkter, der har været mega populære eller virale, fordi virale produkter er jo kun virale for sådan et par dage, og så er vi videre. Så nogle, der har været virale eller yberpopulære. Let's go! Til under min foundation er noget af det første, jeg tænker på, det er den her Charlotte Tilbury Flawless Filter, lalalala. Jeg kan ikke engang se, hvad der står her på mere. Men den var simpelthen all over, og den skulle alle bare have for at få det her Radiant Glow. Vi kan ikke komme udenom, at det stadig er et hjernedød, flot produkt. Men jeg mener bare, at der er mange andre billigere produkter derude lige nu. For eksempel dem i normal lige nu til 45 kroner, der gør det samme, eller dem fra Hiccup eller et eller andet. Så synes jeg altså 350 kroner, det er lige overrated nok, men stadig et flot produkt. Til foundation tror jeg, vi alle sammen har set den her efterhånden, den der Tear Cushion Foundation. Den har været all over, og den er altså også virkelig, virkelig flot. Så det er selvfølgelig den, jeg går ind med. Prøv en gang at se med, uden. Med, uden. Den er bare flot. Det er bronzer, der tror jeg, vi alle sammen har set den her efterhånden. Den der Chanel Tangy Soleil. Hvor gammel min den er værd at være, det snakker vi ikke om. Det var dengang, der kun var én farve at vælge imellem. Dufter stadig godt. Men altså, den er hjernedød flot og bare blendable. Så den er jeg virkelig, virkelig glad for. Den har en god price point, vil jeg også sige, men den holder for evigt. Måske skulle man have smidt den ud med tid siden, men den holder for evigt. Hvad blush angår, der har jeg lige et par stykker, jeg tænker på, når det er. Patrick Tar, den synes jeg, de fleste har så hørt, og det er sådan en duo, hvor der både er en cream og en powder. Powderen bruger jeg faktisk ikke så meget, men den er god. Den her Benetint, det er bare sådan en, vi alle sammen har hørt om. Altså sådan på et eller andet tidspunkt har vi alle sammen set eller hørt om den her. Og så Rare Beauty, altså det er også farven Hope and That, den var jo bare all the rage lige for lidt tid siden. Men jeg tænker, at vi går ind med den her, fordi når jeg tænker viral, så nok primært den her, jeg tænker på. And she is one pigmented lady. Så det kan godt være, at jeg er kommet for meget på en dag. Men nu prøver vi lige at se. I concealer har jeg disse to. Jeg har Charlotte Tilbury's, den her Beautiful Skin Radiant Concealer, eller Huda Beauty. Jeg føler, det er nogen, alle har hørt om eller kender. Lige umiddelbart havde jeg ellers tænkt Anastasia, men den har jeg ikke. Men det her det er nok dem, jeg tænker på, når jeg tænker mest virale. Så jeg tænker, det er den her, vi går ind med. Derimod til setting powder kommer jeg til at bruge Huda Beauty. For det føler jeg nok er sådan en af dem, der er mest virale. Den her eller Laura Mercier, eller den der Compact fra Charlotte Tilbury. Men den her, det er den, jeg kommer til at bruge nu. Og der er meget... De har også kommet med det nye uden fragrance, altså uden duft. Jeg personligt har ikke rigtig noget imod det, fordi det skal bare baseret på krydderne, og det generer mig ikke rigtigt. Men der er mange, der har noget imod duften, så nu har de lavet nogen uden duft. Når det kommer til powder bronzer, så tænker jeg på Hoola, fordi det er sådan en, vi alle sammen igen har hørt, og altså kender på en eller anden måde. Vi har hørt om den eller sådan noget. Går man lidt længere tilbage i tiden, så vil jeg klart sige Marc Jacobs, den her Fantastic. Den er jo så desværre discontinued, han laver ikke make-up mere. Jeg forstår ikke hvorfor. I love this shit, I love it, it is my favorite. Men han er desværre stoppet med det, og den har holdt mig i nok 10 år, og der er sådan en mini-dent her i. Men jeg tror, jeg går ind med den her stadig, selvom at de ikke laves mere og så videre, så er det stadig tilbage i tiden, hvor jeg bare tænker, det her, det var sådan en, alle snakkede om. Til powder blush, der har jeg også to i tankerne. Igen den her Patrick Tar, altså Tarte, for jeg føler, at de her Tarte nogle, de var all the rage for lidt tid siden også. De er ikke så meget længere, men de er virkelig nogle gode blushes. Men jeg tror lige umiddelbart, at jeg går ind med den her i dag, fordi jeg føler lidt mere, at det er... Jeg føler lidt mere, at det er sådan nu et rage. Vi skal selvfølgelig have en highlighter på, og jeg har de her to, hvor jeg tænker, det er nok det, jeg vil kalde et viralt, meget populært produkt. Enten den her Cookie, og det synes jeg en masse af de her store influencers bruger lige nu for Benefit, eller så førhen var det den her Rare Beauty, okay, et par måneder siden, Rare Beauty, deres highlighters, og jeg har den i farven Enlightened. I PT er jeg virkelig, virkelig glad for den her Cookie selv, så det er den, jeg kommer til at gå ind med. Jeg skal til at lave mine bryn, og der tænker jeg at gå ind med denne kombi, og det er den her Precisely My Brow Pencil og 24-Hour Brow Setter. Jeg føler, det er et Benefit, de har virkelig taget første præmie, når det kommer til alle brynprodukter, så selvfølgelig er det Benefit, vi skal gå ind med. Ellers så er der jo også den der Anastasia Beverly Hills, den der Freeze product, den er også meget populær. Men dem tænker jeg i hvert fald, det er en af de meget hype produkter, hvad bryn angår. Inden jeg lige går videre, tænker jeg lige at tage noget setting spray på. Og det første jeg tænker er nok Urban Decay eller MAC Fix Plus. Men dem har jeg ikke, så lige nu, mens vi er i den her Korean skincare periode, og det her tear og makeup, så den her synes jeg også, jeg har set en del gange. Det er den der All Day Type Makeup Setting Fix. La, den tager lige nedad på.
som det andet sidste step, inden jeg laver mine læber, tænker jeg lige at gå ind med noget mascara. Og det her, de her to, jeg tænker på. Den her MAC Extended Play Giga Black Lash, den har bare set so many use, især influencers og sådan noget. Og den her er Essence Call Me Queen. Jeg synes bare ikke, jeg så den everywhere, da den kom ud. Så jeg tænker bare lige at gå ind med en blanding af dem her to. Og til at slutte det hele af med læberne. Og der tænker jeg altid bare en eller anden vilkårlig lip liner fra MAC. De har været der since God knows when. Og det er bare sådan en ting, everyone knows MAC læbeprodukter. Og så tror jeg også, vi alle sammen har set dem her, Dior's Lip Oils. Kan man få mange andre derude, der er billigere, lige så gode eller bedre? Nu? Ja. Men nu har jeg den, og er jeg glad for den? Ja. Så det er den her kombi, jeg tænkte at gå ind med, og den lip liner farve, jeg går ind med, er Whirl. Og her er så det færdige look ved brug af et full face af virale produkter, eller meget hyped populære produkter, som jeg i hvert fald vil mene. Men jeg synes faktisk, det virkelig sidder flot i dag, og jeg synes virkelig, min base sidder mega flot. Så altså, jeg er vild med alle de her produkter. Nogle af dem forstår jeg virkelig godt er så hype, nogle af dem er sådan lidt og sådan, men sådan er det jo altid med produkter. Det er jo individuelt fra den enkelte person. Men jeg er virkelig glad for, hvordan det sidder i dag, og så må jeg ellers have en rigtig god dag. Hej hej.